Halløjsa så her fra min dejlige sofa, som jeg lige har lagt mig i. Jeg har jo nu været på arbejde i 4 dage i vuggestuen, som jeg startede i mandags. Og jeg er virkelig træt. Jeg er virkelig træt. Der er meget, jeg kunne sige om min start i vuggestuen. Og det jeg lige til start vil sige, det er, at børnene de er så søde. Altså virkelig, virkelig søde. De er meget rolige. De er ikke kræsne. De er gode til at sidde længere og spise. Der er ikke ret mange, der slår hinanden oven i hovedet og skubber og sådan nogle ting. Altså, jeg er faktisk sådan, vildt overrasket over, hvor søde de er. Og hvor godt de egentlig virker til at hvile i sig selv generelt. Så så det er jo virkelig dejligt. Så kan jeg lige sige, en af de ting, der er træls, der er nemlig både sådan plus-ting og minus-ting, og nu har jeg sagt en plus-ting, og nu siger jeg lige en minus-ting. Og det er, at jeg har fået nogle ret dårlige arbejdstider. Og det synes jeg jo selvfølgelig er ret øv. Det vil sige, at om mandagen, der har jeg åbne vagten. Og det er fra sådan noget, er det 6:15? Eller det er ikke engang helt åbne vagten, men i hvert fald sådan en tidlig vagt fra 6:15 til 12. Og hvem gider lige at have den tidlige dag mandag, hvor man lige har haft weekend. Men den fik jeg. Og så tirsdag, det er så fra 11 til 17. Og onsdag fra 10 til 16:30. Og torsdag i dag, det er så fra klokken 8 til 15:30. Så det er faktisk timemæssigt den længste dag. Og så fredag er sådan en skiftende. Jeg har snakket lidt med dem, og jeg får forhåbentlig nogle lidt bedre arbejdsplaner, fordi jeg er jo simpelthen hjemme klokken lort hver dag, så det føles nærmest som om, at jeg kunne gå på arbejde. Ja. I går var der jo vildt meget sne. Det var der, hvor der i Nordjylland jo var snestorm og det hele. Så vildt blev det jo selvfølgelig ikke her. Men jeg havde i forvejen planlagt, at jeg skulle besøge min veninde Dorte i Silkeborg. Og også, at jeg faktisk skulle sove der, fordi når jeg nu alligevel skulle være der, så ville det være mega træls at skulle køre hjem klokken 9, og så skulle køre til Silkeborg igen. Og hun har sådan en dejlig kælder, som jeg sov i. Så det var mega, mega dejligt at komme hjem til hende. Og jeg var også bare mega træt i går, så jeg satte mig bare i hendes sofa, fordi hun kom lige lidt senere end mig og puttede mig under min dyne, som jeg jo havde med. Og så fik vi dejlig mad, da hun kom hjem, og så sad vi og snakkede rigtig hyggeligt. Men også seriøst, fordi vi snakker også om lidt dybe ting. Jeg spurgte hende også, om hun ville med på YouTube sammen med mig i går. Men det ville hun ikke. Og så glemte jeg helt at lave selv. Så nu har jeg brudt stimen af dagbog på jeg er så træt. YouTube-dagbog. Men det havde jeg også tænkt fra starten, at jeg kunne jo selvfølgelig ikke gøre det hver eneste dag i et helt år. Så det er så fint. Det er så okay. Så nu begynder jeg bare sådan så småt at tælle ned til weekend. Når jeg har haft min vagt i morgen, er sådan en tidlig til 12:30. Og det har jeg hver 4. fredag.
Så jeg får da en lidt lang weekend. Ja. Så nu har jeg selvfølgelig glemt mit strikketøj og nogle briller nede i bilen. Så nu bliver jeg nødt til at gå ud igen i kulden og hente dem. Fordi så skal jeg bare slappe af. Og jeg skal også mega tidligt i seng. Meget tidligt. Så hej hej.